Sille Bundgaard, Holster og Julie Havgaard, sikke en afslutning på en kamp, der så ud til at ende med 3 point til jer. Sille, hvad blev det for en fodboldkamp der? En meget hektisk fodboldkamp, men vi sidder egentlig på bolden og på spillet fra første fløjt, at vi kæmper for hinanden, og Geist ligger et pres, og ja, lige så snart vi presser dem, selvom de ligger nummer 4 i ligaen, så kan vi sagtens være med der. Det viser vi i dag ude på banen, så er det bare ærgerligt, at vi ikke lige kan holde den til det sidste. Så vi er lidt vi er skuffet. Vi har tabt 2 point i dag. Ja, for når jeg kigger på den her fodboldkamp, Julia, så har I styr på det over hele banen. Jeg synes jo faktisk også, måske I skal føre 2-0, så er det her mål til sidst ikke blevet så afgørende, men I spiller vel en rigtig god fodboldkamp. I følger op på den gode kamp, I har i Køge. Jamen, det synes jeg helt klart, at vi tager noget med fra Køge, at vi får lukket dem ud til deres venstre side. Det vil vi rigtig gerne, og jeg synes, vi fungerer helt vildt godt i presset. Kommer først og kommer bedst fra start. Så det er selvfølgelig ærgerligt, at vi ikke lige får puttet den ind til 2-0, fordi det kunne have gjort lidt i den sidste ende, hvor vi kommer til at skal krige lidt hjem de sidste 10 minutter, og det lykkedes desværre ikke. Ja, fordi de muligheder var der i dag, at I kunne have bragt jer foran med 2, måske endda også 3-0. Helt sikkert, det er helt enig i. Ja, vi er bare ikke skarpe nok. Sille, rent taktisk, der bliver der også byttet lidt rundt. Du ligger normalvis på den der højre bakke. Op til anden halvleg, der ryger du over i venstre side, og så ryger du i løbet af anden halvleg også tilbage i højre side. Hvad er overvejelserne bag det? Jamen, jeg ved ikke. Jeg kan spille begge dele, så jeg tror egentlig bare, det er overvejelserne. Og som kant, der løber man meget, så det er hårdt at være kant på vores hold. Og så tror jeg egentlig også, at vi fører 1-0 til halvleg, at der er også nogle defensive pligter, der kalder der. Og de har en rigtig dygtig højre side, så det derfor, jeg starter i venstre, og så skifter vi lidt rundt. Ja, det var det, jeg skulle til at spørge om, fordi netop den der højre side, det er den, jeg står og tænker egentlig, der skal tingene nok komme fra Tytiske Q, hvis der kommer noget. De to Markusen-tvillinger blandt andet, det var vel også lidt den begrundelse, der lå bag. Ja, og de er dygtige, og de er dygtige på bolden, og de er hurtige. Så det kræver mange defensive pligter, men samtidig med, så synes jeg virkelig også, at vi har nogle gode offensive takter, som Hauge også nævner, så jeg har også en rimelig stor chance i anden halvleg, kan man sige. Men jeg synes egentlig, at det var nogle fornuftige rotationer, han ligesom lavede, Claus og Mathias derude. Så jeg synes egentlig, det virkede fint. Vi kunne bare ikke lige holde skansen til det sidste. Men Julia, der er jo sket noget, synes jeg, hvis man kigger på Køgekampen, og man kigger på den kamp her. Jeg synes jo også, der er sket noget fysisk med at gå noget mere ind i duellerne, gå noget mere tæt, I får dækket af for hinanden, I går ned i nogle glidende taklinger osv. Der er jo sket et eller andet. Hvad er det, der er sket? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg tror, vi har lært det på den hårde måde. Vi har ikke fået nogen pointe. Vi var nødt til at tage sammen og stå sammen alle sammen og krige den hjem. Det var ligesom det, vi skulle prøve på. Det lykkedes desværre ikke i dag, men jeg synes virkelig, vi har flyttet os fra første kamp til nu, og det synes jeg, det skal vi bare tage med ind i kvalden, og så er jeg sikker på, at vi er tilbage igen til sommer. Ja, for netop, nu ved jeg godt, jeg er helt vildt efter en fantastisk indsats, synes jeg, af hele holdet. Men netop de her indsatser mod Køge, den her i dag, den sidste kamp, der venter, det skal bare blive nogle gode indsatser, fordi så kan I tage det med. Bestemt. Altså, Køgekampen, der er vi med. Vi taber kun 1-0. Flot præstation. Vi følte også, vi kunne få noget mere med derfra. Der havde vi også chancerne til det. Og det samme i dag, så vi bygger bare på, og så tager vi forhåbentlig 3 point mod AGF i næste weekend. Og så betyder det også noget, når I kigger i tabellen nu, selvom I måske ikke kan bruge 3 og 1 point, uanset hvad det ender med til så meget, at der ikke står et 0 der. Ja, det er godt til selvtilliden, at der kommer lidt på kontoen, så det er dejligt. Tillykke med det 1 point. Tak.